Hej så. Det viser sig, at man nogle gange har brug for, at kommentarer i Word de er synlige for det første, og at de står over til venstre i modsætning til som standardopsætning er, at de står herovre til højre som vist. Så normalvis ser det sådan her ud. Synligheden det er den nemme del. Hvis vi er inde i Word under fanen gennemse her, der er der en knap, der hedder vis kommentarer. Så hvis den ikke er slået til, så vil det være sådan nogle bobbelmarkeringer, man kan trykke på for at få vist dem. Men hvis den er slået til, den her knap, så vil de altid være synlige. Den lidt mere tekniske del, det er det her med at få flyttet over til venstre. Igen under fanen gennemse, så i det her område, der hedder sporing, så er der en lille knap nede i hjørnet her, man kan klikke på. Så kan man komme ind under avancerede indstillinger. Og så her nederst ved markeringsbobbelsektionen, så kan man sige, at marginen skal være til venstre. Og så kan jeg bare sige OK, OK. Og så sker der en masse underlige ting og sager, men det eneste man skal gøre, det er, at man skal lige trykke enter, slet eller et eller andet stil. Tryk på et eller andet, så finder den selv ud af det lige med det samme. Det var det. Tak for nu. Hej hej.